Peter Willemoes. Peter Willemoes blev født i Assens i 1783. Hans far tilmeldte ham allerede som 4-årig til Søkadetakademiet. Og da Peter var 12 år, rejste han til København for at begynde uddannelsen som søofficer. År 1800 forlod han akademiet som sekondløjtnant. Året efter, den 2. april 1801, stod slaget mod den engelske flåde på Københavns bred. Peter Willemoes fik kommandoen over det gernerske flydebatteri nummer 1, en slags platform med rækværk om, bestykket med 24 kanoner. Flydebatteriet lagde sig tæt opad den engelske admiral Nelsons store, flotte skib Elefant, hvor det ikke så let kunne rammes. Batteriet lå så lavt, at kuglerne oftest fløj hen over det, men dets kanoner kunne til gengæld skyde ind i det store skibs og under vandlinjen. Myggens stik mod Elefant blev til sidst så irriterende, at man pillede batteriets folk ned med rifler. Willemoes var her og der og alle vegne og opmuntrede sine mænd. Der blev lagt mærke til den lille vævre blåklædte skikkelse. Han og hans folk blev endda beskyldt for at have været fulde, fordi de havde råbt og skreget ualmindeligt højt under kampen. Willemoes var nødt til at bevise, at brændevinsdunken blev knust allerede ved kampens begyndelse. Selveste den store engelske admiral Nelson omtalte hans mod og ildhu over for kronprinsen. En ung helt var født. Peter Willemoes fik en gylden hædersmedalje af kongen. Kiels damer sendte ham en æressabel. Det københavnske gode selskab kappedes om at give middagsselskaber til ære for den unge søhelt. Og mange børn født i 1801 kom til at hedde Peter, Petrea eller Willemoesine. I 1807 tog englænderne den danske flåde. Kun 2 danske skibe undslap, fordi de var på togt i Norge. Et af skibene var det helt nye linjeskib, prins Christian Frederik. Peter Willemoes blev kaptajn Jessens adjutant på dette skib. Den 21. marts 1808 afgik skibet fra Helsingør mod Storebælt. Dets opgave var at holde bæltet fri for engelske fartøjer, da spanske hjælpetropper skulle overføres fra Fyn til Sjælland. Prins Christian Frederik mødte på sin færd omkring Sjællands Rev 5 engelske fregatter, som dog ikke indlod sig i kamp. Denne ophobning af engelske krigsskibe gav mandskabet bange anelser. I officersmessen blev sagen drøftet mellem de unge officerer. Halvt i spøj, sagde den ene af dem, hvor herre må vide, om vi i morgen alle skal samles her igen. Og, svarede en anden, vi kan jo lægge kort op om det og forsøge. Kortene blev lagt, men faldt ikke godt ud for løjtnanterne Willemoes og Dahlerup. Kortene blev lagt om, men med det samme resultat. Irriteret fejede Willemoes kortene af bordet og stormede ud. Ved middagstid den 22. marts fik man 2 sejlere i sigte, som viste sig at være 2 engelske linjeskibe, Stately og Nassau. Jagten på prins Christian Frederik var gået ind. Det blev besluttet ikke at søge til Storebælt, for ikke at trække den engelske styrke derhen, hvor troppetransporten skulle finde sted. Men i stedet for at sejle tæt ved land og prøve at nå sundet igen. Vinden var svag og imod det danske skib. Kaptajn Jessen styrede langs med Sjællands Rev og Sjællands Odde med en kurs, der til sidst måtte føre i land. Omkring kl. 19.30 begyndte slaget ud for Odden Havn. De 2 engelske skibe lå på hver sin side af det danske, og senere deltog en fregat i beskydningen af den tredje side. Efter 2,5 timers kamp satte kaptajn Jessen i sønderskudte skib på grund og overgav sig. Antallet af døde og sårede var forfærdeligt højt. Efter at de overlevende var ført til de engelske skibe, sattes der ild til ruindyngen, skibet sprang i luften og forsvandt i havet.
så langt væk som i landsbyen Æbeløkke, der ligger cirka 5 km derfra, sprang ruderne ved eksplosionen. Peter Willemoes ledede skydningen fra øverste dæk om bagbord. I begyndelsen stod han sammen med skibets næstkommanderende Rode og så over mod Stately, som lå i et pistolskuds afstand. I sin iver for bedre at kunne se, sprang Willemoes op på en kanon, blev i samme nu ramt af en kugle, og med udråbet "Av mit hoved!" mere sprang end faldt han ned og sank om i armene på Rode. Han døde, før denne fik ham båret hen til agtertrappen. En kugle havde bortsprængt det øverste af hans hoved. Willemoes lig blev senere skyllet i land, og hans og løjtnant Dallerups kister blev den 7. april sænket ned i den store fællesgrav på Odden Kirkegård. Der var i forvejen begravet 21 i land drevne lig fra matroser plus 4 afskudte ben. Graven blev brydet med resterne fra prins Christians vimpel og kranse af laurbær og myrter, som egnens kvinder havde flettet. Peter Willemoes havde mange søskende. Søsteren Katrine blev i december 1808, altså kun 3 måneder før broderens død, gift med en kancelliråd Bækker. Willemoes forærede hende et fransk taffelur af bronze med forgyldninger i bryllupsgave. Ledsaget af følgende brev. Modtag dette som et ringe bevis for den megen ømhed og godhed, som du som på søsterlig vis har udvist mod din inderligt ældste broder. Gid du må ved din mands side blive så lykkelig, som det er muligt, din broder Peter kan ønske noget menneske. Det smukke ur stod under en glasklokke i den nygifte fru Bækkers bolig i København. På dagen for slaget ved Odden sad fru Bækker og hendes tjenestepige og holdt skumring i stuen. Pludselig hørtes der tænde fra uret en påfaldende støj eller klang, så stærk, at de begge for op og tændte et lys for at undersøge sagen nærmere. Det havde lydt, som om noget faldt ned, og kuplen over uret blev knust. Men da de kom hen til uret, kunne de ikke opdage noget som helst. Uret gik sin vante, rolige gang, og kuplen var hel. Klokken var da 20. Nogle dage senere erfarede fru Bækker, at hendes bror var faldet under slaget ved Sjællands Odde, netop ved den tid, da uret lod høre fra sig.